Det var manden, der kom hjem fra logemøde. Så kunne han lugte røg, og konen hun lagde inde i sengen. Så siger han, der har været fremmed. Jeg kan lugte røg. Nej, det har der i hvert fald ikke da. Så gik han hen i vinduet og kiggede ned på gaden. 3 etager nede. Der stod så en fyr ned og rettede på hans butterfly i vinduet. Der har vi gavtyven, tænkte han så. Så gav han det første eller bedste. Det var så et køleskab ud af vinduet. Bang, sagde det så. Og så, kan du nok tro, så kom vi op til Sankt Peter. Og så ham der, som havde været til logemøde, han kommer ind til loven, så siger han, hvad er så med dig? Det ved jeg sgu ikke. Jeg stod lige så stille og rettede mit butterfly, da jeg var på vej hjem fra logemøde. Og så fik jeg et køleskab i hovedet. Nå, så ved siden af står der så en bitte en på 1,5 meter, og så siger han, hvad med dig? Jeg ved ingenting, jeg stod bare lige stille ind i køleskabet og røg en cerut.